Hej folkens, og velkommen til. Det lægger lidt. I dag tager vi en v1 mod raller, og jeg lægger rimelig meget. Så er det ikke sikkert, jeg vinder. Fordi jeg lægger sæt meget. Sidder og snakker teamspeak med raller. Shit, mand. Væk. Jeg lægger også fucking meget. Og hvis I gerne... kun 5. Jamen, jeg lægger stadigvæk. Hallo, hvis I gerne vil se mere CS, så skriv en kommentar. Og skriv, at I gerne vil se mere af det. Og så kommer der nok forhåbentlig noget mere. Counter-Strike. Man kan se det i hovedet. Man kan se det i hovedet. Ej, det er slet ikke aimbot. Nej. XD. Okay, jeg er klar. Flikker ham nu. Hvor fuck er han? What? Kunne du se? Løj, jeg havde næsten skadet ned til halv. Grip. Og han er AV. Grip. Okay, så må vi jo lige flække ham. Nej, jeg havde sikkert kunnet lige på dit hoved. Grip. Shit, man, du fik ace. What? Gjorde jeg? Ja. Ah, shit. What the fuck? Okay. Ej, lad nu være. Det er fordi, du er AV. Fuck, du er nede. Okay, jeg går her. Kører vi. Bum, kører vi. Bum. Yes, man! Woo! Oh my god. Ace. Hashtag nemt. Der kommer så meget ny mousepad. Gør du? Du kan købe den inde på vores hjemmeside jo. Åh ja, det koster alt for mange penge. Nej, det gør den faktisk ikke. Nej, så fik han væk. Nej, hvad er det sket? Ej, hvad er det sket det der, Jakob? Du er sådan en fucking loser. Bare det vinder, så er det fint. Du skal lige vise mig din deagle, når du har tid bagefter. Ja. Oh shit, man. Shit, man. Woo! 88. Ja, okay, det er fint nok. Det er et comeback alligevel. Nej, 88, det er ikke en skid, mand. Jo. Homodyr. Nej, hvordan kan jeg ikke ramme dig? Nej! Yes! Nej, jeg spillede dårligt den runde. Raller, jeg har fået nyt keyboard. Har du? Det siger jeg ikke, den hemmelighed. Åh! What the fuck? Se videoen. Se video. Jo, prøv at. Ja, bare fordi man kan høre det, betyder den virkelig er god. Hallo, prøv, du skal søst. Du skal seriøst se videoen bagefter. Hold kæft, et flik, et headshot, jeg lige lavede på dig. Wallbang headshot er det hele, mand.
Du er sådan en lille ninja. Du er sådan en lille ninja, du er. Oh shit. Nej! Hallo, jeg havde ikke ondt. Fucking skud. Og jeg lagger, så du prøv at se min penge. Ej, okay, det er en dårlig undskyldning, vil jeg sige. Ej. Nej. Woo! Nå, tak for i dag. Vi ses. Hej.